Bruce Hornsby. The Way It Is her på Pop FM, hvor vi giver dig godt humør og mere variation, og lige nu en ganske særlig ting. På denne torsdag den 7. november har vi nemlig besluttet os for at gøre lidt for at få dig til om muligt at se endnu bedre ud. Det er blevet tid til stil på Pop FM, og derfor har jeg fornøjelsen af at kunne byde velkommen til modeblogger Anne-Mette Højer. Hej. Hej Malene. Hvad skal vores første forsøg med stil handle om? I dag så tænkte jeg, at vi skulle vinde nogle vinterfrakker. Det begynder at blive koldt, så vi skal jo have et eller andet, der kan pakke os ind. Og som du selv siger, så vil det jo godt, hvis vi gør det med stil. Det lyder spændende. Vi vender tilbage til dig, Anne-Mette, og vinterfrakkerne lige straks. Train og Drive-By her på Pop FM, hvor vi er i gang med at gennemgå ønskelisten, sådan som den tager sig ud denne her torsdag, og hvor vi samtidig er blevet beriget med besøg af modeblogger Anne-Mette Højer, som i dag vil give os et par gode tips til indkøb af vinterjakker. Hvad er det for nogle jakker, vi skal se efter i år? Ja, altså jeg synes, at der findes 4 forskellige variationer af vinterjakker i år. Der findes den lidt oversize frakken, så findes der en trenchcoat, og så er der en mere militær